Hedder han Bertil? Ja. Så er Bertil. Og så finder en ny pen igen. Ja. Ja. Ja, kom så. Bertil. Kom, Bertil, kom så. Ja, kom så. Kom så. Ja, det er godt. Kom. Det er fint. Og så kører vi. Tæt på den. Så har jeg bælet. Ja, det var godt.